giver en dag på eventyr i Nationalmuseet. Ja. Hygger du dig? Ja. Det gør jeg. Det er godt. Så er der en af os, der gør. Ej, det er bare for sjov. Det er hyggeligt. Hvad skal du være? Jeg vil gerne se på en bamse. Hvad for en har du? Hvad kan du byde? Ja. Jeg vil gerne bede om den deroppe, tak. Ja, tak. Okay. Skal jeg komme tilbage og hente den senere? Hej hej. Tak for i dag. Hej Ken. Please select your favorite style. Hvad for en om vi vil? Gorgeous healing face. Photo shoot starting. Okay, we'll take a picture. Tilt your face and look up. 3, 2, Kig i kameraet. 1. And here it is. Meow, kittens. Mere. Kom så. 3, 2, 1. Vi skal lige have besøgelse. Three, two, one. Please What? select the eyesight. Hvad vil Biggie? How does your face look? Check on the screen. Det var sgu da meget sjovt. Var det ikke? Men det? Er den inde i buksen? Nej, er det vores nøgle til skabet? Hvad er der? Det er fedt Regnfang, det er en stillehavs-eskimo. Nordalaska-eskimo. Netsilik-eskimo. Labrador-eskimoer. Rensdyr-eskimoer. Kobber-eskimoer. Skal vi danse? Halløj. Har du en hyggelig tur? Ja, jeg har det hyggeligt. Hvad? Ja, jeg har det hyggeligt. Nå, det er godt. Nu sidder vi og skal se en pagt med djævlen. 1100 af dem er danske statsborgere. Politibetjente, modstandsfolk, kommunister. Har vi set den video længe nok nu?